Nu så du Svag Tifas pels i morgen. Det var det, jeg brugte på Tifa i morgen. Det eneste, jeg kunne være håper at du bygger litt mer under hagen med tiden og den tiden der har en vakker uttrykk, en litt tiltalende vakker katt. Beveg klassen din. Ja, jeg har skrevet Så skulle vi gerne have nogle Cornish Rexer op til Eva. Så John Burgess, du må gerne komme med dine Cornish Rexer. Hos Carl Price er vi klar til at et ungdyr, nummer 98, og vi mangler også 2 killinger, nummer 102 og 252. Det var nominering hos Carl Price. Nice color. Som næste til nominering katte fra 6 til 10 måneder med nummer 3. Er i gang med at nominere. Jeg mangler kat nummer 285. Kat nummer 285. Det må I gerne forelske i søsteren. Okay. Hey, så højt. Det er ligesom ja, det er der altså. Det er det sidste katte, vi mangler. Nå, du ved så.